Helle og Maria, I har lige spillet jer videre fra kvartfinalen her ved Yonex DM. Maria, hvordan synes du kampen gik for jer? Jamen, jeg synes kampen gik helt fint. Min makker blev lidt halvskadet undervejs, men jeg synes, vi løste opgaven fint. Ja, cifrene virker meget overbevisende i hvert fald. Hvad byder det jer af forhåbninger for morgendagens kamp så? Jamen altså, jeg fik jo lidt kampe i går og er lidt mærket i dag, så jeg var ret tilfreds med, at vi ikke skulle bruge flere kræfter, end vi gjorde i dag. Fordi vi er godt klar over, at i morgen, der bliver det ekstremt svært. Altså, de er kæmpe favoritter. Jeg går ud fra det, Marie og Line, vi skal møde. Så de er kæmpe favoritter, så i morgen der skal vi ind og nyde det, og så må vi se, hvor langt det bærer os. I skal ind og nyde det, siger I. Hvad er succeskriterierne altså mere konkret for jer, Maria? Puha. Jeg vil gerne svare. Nej, men det er fordi, hun ikke tør at sige det. Altså, der er jo ikke nogen tvivl. Og nu er vi seedet til en semifinale, og nu står vi her. Men nu skal jeg møde min gamle makker, og det bliver rigtig sjovt. Men vi har intet pres på os, og jeg ved, Maria, hun ikke har spillet damedoppel særlig længe, så hun glæder sig helt vildt. Og jeg er selvfølgelig glad for, at jeg kan få lov til at spille lidt, og så selvfølgelig mod min gamle makker. Det er jo lidt skægt, ikke?